fuck Hasi, Nielsen, I ved, AG, Pandora-fyren. Han trådte op på scenen. Og hold da kæft, han sparker røv. Han vinede nærmest Anders Dam til. Den måde at leve sit liv, det er kun for dinosaurer. Det man skulle, ja, men det man skulle, det var jo virkelig at prøve at gå nogle helt nye veje. Fordi hvis du kun gentager dig selv, så bliver tingene altså kun, som det altid har været i de forskellige brancher. Og med de her IT-tider og alle de andre ting, så skulle der nogle helt andre boller på suppen. Det var i hvert fald det, der var hans budskab. Og så kan jeg jo mærke min mave bobler, fordi må man godt sådan en hel masse forskellige ting, så er det det, man skal. Så dengang vi kørte hjem, de der 13 virksomhedsejere fra det her kursus i bussen, så er vi sådan helt høje alle sammen. Ikke? Det var lige før, vi blev ramt af storhedsvanvid, ikke? Det kørte simpelthen bare helt deroppe af. Og så er der så vores underviser, der siger, nu når vi er så glade, hvad så med, at vi giver hinanden en udfordring? Og udfordringen, den bestod så i, at vi skulle lave vores drømmeplan 2015. Så vi skulle prøve at tænke os selv, eller vores virksomhed, 5 år frem i tiden. Og så skulle vi skrive en beretning, som om, at vi stod og holdt generalforsamling. Eller hvis man var en privat virksomhed, så kunne det være en tale for sin familie. Eller hvis man var privatperson, så kunne det også godt være, at det var for sin mand, man holdt en tale, eller hvem det nu måtte være. Og så blev man jo tvunget til at finde ud af, okay, hvor var det, man gerne ville være om 5 år. Og så tage de der trin og beskrive dem, hvis det var, man skulle nå derhen. Det er jo fuldstændig grænseoverskridende. Er der nogen af jer, der nogensinde har prøvet at lave noget, der bare minder om, hvor I har tænkt jer 5 år frem i tiden? Ja. Godt. Er I i jeres virksomheder? I har ikke gjort det privat, eller? Så det er sådan en pålagt opgave fra jeres chefer, eller sådan noget, I har prøvet at gøre det? Okay. Og det ved jeg ikke, om gør en forskel. Men jeg havde i hvert fald totalt ondt i maven over at skulle lave den her opgave, fordi det, man egentlig erfarede, det var, at jeg egentlig ikke vidste en skid om, hvor jeg godt kunne være, tænke mig at være om 5 år. Så tankerne, det gik sådan, okay, man skal jo tænke virksomheden ind, og hvad er det så for nogle ting, man skal arbejde på? Og et af de der ting, det var, jamen, hvis vi skal udvide forretningen, og ikke bare være advokater, og have det der ret dårlige ry, som vi har, det kan godt være, at vi er nogle ordentlige mennesker, og vi har et godt omdømme, men der er noget med prisen, og advokater, det er sådan nogle, der kun kommer til, når vi skal slukke nogle ildebrande, og der var sådan en hel masse omkring fortællinger om advokatvirksomheder, som jeg personligt godt kunne tænke mig at komme lidt fra. Så det gik meget i retning af, jamen, Hvorfor begynder vi ikke at tilbyde en alternativ løsning med salg af boliger, for eksempel? Ikke? Og så opstod levebolig sådan lidt i hjernen, ikke? At begynde at beskrive, hvorfor skulle folk ikke kunne det? De fleste mennesker i dag er jo veluddannede og kan rigtig mange ting. Hvorfor skulle folk ikke kunne finde ud af at fremvise deres egen bolig? Og vores generation, eller min generation, vi befinder os jo på nettet. Hvorfor skulle man ikke kunne søge sin bolig der? Hvorfor skulle man bruge en hel masse annoncer? Det var en af de ting, som begyndte at blive beskrevet i den her bog, eller i den her plan. Og så den næste ting, det var lidt mere, hvad med sådan noget som forlagsbranchen? Det læser vi også hver eneste dag, bogbranchen, og hvordan udgiver man bøger, og hvordan i det hele taget formidler man salg, og hvordan kommer man direkte ud til kunder, og sådan nogle ting. Så begyndte jeg også sådan, det kunne sgu da være meget sjovt at komme med et bud på, hvordan man kunne lave et forlag. Så det begyndte jeg jo også at beskrive den der plan. Og så blev det sådan mere i retning af, okay, Martin, jeg har snakket om, vi godt kunne tænke os at komme ud og rejse. Og den der rejse, hvornår den skulle være, og hvordan det kunne passe ind med det at have en virksomhed, og man har 11 medarbejdere, og hvordan skulle de køre videre. Men så begyndte man jo så også at beskrive og tænke ind i sin plan.